Flere og flere af os bliver syge af stress, og flere Folk i Viborg Kommune måtte undvære besøg af posten i dag. Postbudene strejkede i protest over stress og overarbejde. En arbejdsuge på 68 timer og et hjerteanfald. Gymnasielærerne er hårdt ramt af stress. Mere end hver fjerde ung lider af stress. Det første farlige skridt mod stress i børnefamilierne er blevet så stress på arbejdsmarkedet griber om sig, også i Midt- og Vestjylland. Stress. Jeg elsker min cykelløjer. Det kan give mig en indre ro. Tit. Det kan også gøre noget det modsatte. Jeg keder mig også heller til en gang. Det er plads, har rummelighed. Thylejren, det er jo hjerterum, ikke? Det er fællesskab. Hus, det er en del af vores selvesindsættelse. Man skal kunne se, hvor lykkelige vi er. Hjemmet er katedralen. Det fungerer, der er køleskab og gaskomfur og vand i enten. Der er godt nok ikke nogen vand i øjeblikket, eller vand. Hvad hedder det? Vask, men det kommer der snart. Jeg hedder Kim, og jeg er snart 45 år. Og jeg bor i Thylejren, og jeg har valgt at bo her, fordi der er en vis form for frihed her, som jeg godt kan lide. Og jeg kan ikke indordne mig under systemerne. Og derfor er jeg nødt til at være her. Vi har været pisse dogne hele sommeren, ikke? Og har holdt fester og taget på ferier og været ved stranden og sådan noget. For det er jo alt det der, det er noget, vi allerede har planlagt, der skulle have været foregået i sommer. Men nu kommer regnen og vinteren, ikke også? Så nu er der ikke nogen vej tilbage. Nu skal det bare ske. Jeg synes, det er en luksus, at man kan gå ud og dreje på en vandhane ude i mit køkken, ikke også? Og så er der vand, ikke? Og om ikke ret lang tid, så er der også en hel køkken, ikke også? Med vask og det hele, hvor jeg kan stå og vaske om morgenen og sådan noget, så jeg ikke bare skal stå med en vaskepælge og svine det hele til, ikke? Det synes jeg er luksus. Det gode er, at der er så meget natur her. Man kan klatre i træer, det er der ikke rigtig i byen. Og der er også masser af plads. Altså, hvis man har et lille hus ude i en eller anden lille by eller sådan noget, så det kan godt være, der er en have, men den er jo ikke særlig stor i forhold til det her. Der er også mange, der siger sådan, lejren, så er der bare beskidt og ulækkert. Altså, men rent faktisk har det aldrig været herude. Jeg hedder Kim, jeg er 42 år gammel, og jeg bor i Thylejren. Og det gør jeg, fordi Thylejren det er personlig frihed for mig at bo her. Og hvis jeg ikke bor her, så bliver jeg sindssyg. Det fungerer udmærket. Jeg kan godt løfte låget, så der er ikke lort i. Vi bruger nemlig sådan noget savsrulle der. Sådan skider vi i Thylejren. Det, der betyder noget for os, der bruger vi rigtig, rigtig mange penge. Mange penge. Vi nyder virkelig, når vi kredser om os selv. Kredser om os selv. Der er en butik, det er en butik, der kaldes Bixen, og den sælger kun ulogiske varer. Ja, altså det er jo selvfølgelig godt nok, men jeg savner bare nogle tøjbutikker eller sådan noget, eller noget andet. Ja, jeg tror heller ikke, det vil tjene så godt. Nej.
Jeg har taget afstand af alle storforretninger og IKEA-tingene og indkøbsture. Og jeg siger nej, jeg vil ikke have en opvaskemaskine. Although der står måske nogle gange en opvask her, eller nogle gange går det ikke så hurtigt, men jeg vil ikke have al den slags ting. Jeg siger nej til al den forbrugstingene, og egentlig vil jeg gå tilbage til de rigtige værdier. Det er, hvad det handler om. Kærlighed. Jeg hedder Ellen Hendricks, jeg er 57 år gammel, og jeg bor her med mine 2 sønner, Rafi og Manju. Og så er jeg glaskunstner og yogalærer. Ganske simpelt. Og det er erfaring, jeg taler i. Altså det, man selv kan få lov til at designe sit liv her, og det giver en utrolig indre frihed og ro. Og det er sikkert også billigere, eller det bedste for alle parter, ikke? Fordi hvis jeg skulle leve i samfundet og få stress og være syg, og så ville jeg jo koste samfundet en frygtelig masse penge. Så det her, det er den mest hensigtsmæssige løsning, altså på sådan nogle typer som mig i hvert fald. Vi har jo lavet sådan en masse psykose og bildt hinanden ind, at arbejde, det er det eneste rigtige i livet, ikke? Vi identificerer os med vores arbejde, ikke? Det er først, vi spørger hinanden om det, hvad laver du? Ikke? Og sådan kan jeg jo slet ikke se mig selv. Vi har et begreb, der hedder tylejr-tid. Og det vil sige, at når vi skal mødes kl. 2, så bliver det hen ad ved 4-5-tiden for eksempel. I stedet for, det ved man bare. Jeg. Det moderne menneske definerer sig ikke som en del af et stort fællesskab. Fællesskabet er noget diffust, ubrugeligt, gammeldags noget. Diffust, ubrugeligt. Vi betragter os ikke som deltagere i et stort fællesskab.